Niel Urbe, op i jeres pris. Føler du dig ramt af det her? Bruger du også meget kort tid på at lave aftensmad? Det synes jeg faktisk ikke, at gøre. Men det er nok mere, fordi min kone har sagt, nu må du se at komme ind i kampen med hensyn til det her. Så jeg har nok lavet mere mad de sidste par år, end jeg har gjort i meget lang tid. Så for mig der er det en anden kurve. Jeg er ikke så bekymret for, at vi får mad, som er sat sammen af mange flere forskellige kulturer. Det synes jeg sådan set er rigtig fint. Kartoflen er heller ikke så super sund, men den går rigtig godt sammen med andre rodfrugter. Så jeg er ikke så bekymret over, at kartoflen, den ligesom, det tænker jeg, det er nok fint nok. Det er nok fint nok. Men det her med det her quick fix med, at vi har tendens til at vælge færdigretter, det synes jeg er lidt. Altså, de færdigretter, som ikke er nedfrosset, de har mange konserveringsmidler osv., så det er ikke så godt for folkesundheden.